Hvis man oplever, at alarmen ikke reagerer, som man ønsker, og man har andre små tekniske problemer, kan det være en god idé at reset alarmen. Normalt skal SIM-kortet sidde i alarmen, når man resetter den. I det her tilfælde har vi taget det ud. Grunden til, at SIM-kortet skal sidde i alarmen, er, at vi sikrer os, at alt bliver nulstillet. For at resette alarmen, skal vi tage strømmen fra. On-off-knappen skal sættes på off. Og vi ser nu, at der ikke er nogen lys i nogen af lamperne. For at resette alarmen, trykkes reset-knappen ned, og den holdes ned. Brug en kuglepen eller en skruetrækker til dette. Mens reset-knappen fortsat holdes nede, sætter vi strømmen til. Power lyser rødt. Et øjeblik, der vil alarmen lyse op, og status begynder at blinke rød. Alarmen er nu reset. Før SIM-kortet sættes tilbage i alarmen, sætter vi det over i en mobiltelefon, og ligesom før, gemmer vi 1-5 numre på den, og når det er gjort, sættes den tilbage i alarmen. Hvis man er i tvivl om, hvordan dette gøres, se vores manual. Før SIM-kortet sættes i, skal strømmen trække ud. Placer SIM-kortet tilbage i alarmcentralen. Sæt strømstikket i. Sæt on-off-knappen på on. Power lyser. Status blinker rød. Om 30-50 sekunder vil status lyse konstant grøn. Status lyser nu konstant grøn, og vi skal tjekke, om alarmen er blevet reset korrekt. For at tjekke, at alarmen er blevet reset korrekt, tager vi vores fjernbetjening og trykker på en af knapperne. Vi ser, at alarmen slet ikke reagerer på nogen af knapperne, og vi har derfor sikret os, at alarmen er korrekt reset. For mere information om, hvordan man genkoder sensor eller fjernbetjening til alarmen, se videoen Kodning af fjernbetjeninger og sensorer.